Den 18. november 2000 starter to mænd på en 1200 km lang skirejse over Antarktis, klodens koldeste og mest blæsende verdensdel. Målet er at være de første danskere, der planter Dannebrog på Sydpolen. Punta Arenas på Chiles sydspids. Byen er startsted for langt de fleste ekspeditioner til Antarktis. Det gælder også for Danish South Pole Expedition 2000. Christian Jos og Gregor Skjærsø er begge erfarne polarvandrere. I 99 krydsede de indlandsisen på Grønland. Nu står de foran en ny udfordring. Antarktis er noget af det mest kolde og vindforblæste og rå og barske miljø og spektakulære natur, som der overhovedet findes. Det er ubetinget for mig et stoppested før månen. Antarktis er eventyr. Det er et eventyrsted. Roald Amundsen, Robert Scott, kapløbet. Vi, både Christian og jeg, har været opfyldt af det her eventyr dernede, og vi vil begge to ned og opleve lidt af det her eventyr på os selv. Den 1200 km lange rejse til sydpolspunktet foregår uden støtte af nogen art, og derfor medbringer Gregers og Christian selv alt deres mad, brændsel og udstyr på de såkaldte pulke, de slæder, som de trækker efter sig. Turen er planlagt til at vare ca. 55 dage, men for en sikkerheds skyld medbringer de forsyninger til 58 dage i alt. Nu er vi færdigpakket pulke, og vi er meget, meget glade, når vi kigger på vægten, for der står 101,2. Men nu skal vi regne med, at der kommer også et brændstof. Det er ca. 8-9 kilo, og der kommer vand i flaskerne. Og så kommer vi op omkring lige under 120. Så vi ligger faktisk på den vægt, som vi har planlagt. Den 2. november er alt pakket og klar til den planlagte afgang. Men vejret på Antarktis er så dårligt, at rejsearrangøren ANI ikke tør sende Hercules-flyet afsted. Det må vente i lufthavnen, lastet er klar, til der kommer en bedring i vejret. Gregers og Christian har tilbragt 2 uger med forberedelserne i Punta Arenas. De må nu vente endnu en uge, før klarmeldingen endelig kommer den 9. november. Hallo. Nu sidder vi her i bus på vej til lufthavnen, og der har vi samlet en masse mennesker. Vi er ved rundt omkring 20 mennesker. Og stemningen har den er sådan en lille smule lidt hysterisk, sådan lidt pige-teenager-agtig. Men det er ganske hyggeligt, og det er dejligt at mærke, at der sker noget med. Det tror jeg, vi har ventet længe på. Vi er lidt spændt i maven, og jeg brækkede lige rundt på min fod her i går, så det er også sådan lidt, men det skal nok blive godt. Oh my god, no, det er grotesk. Vi er kommet ud til lufthavnen, vi har pakket alt, vi har betalt vores regninger, alt var bare lukket. Ned på hotellet, nu holder vi her i lufthavnen, og vi er i gang med at veje alle vores ting, alt var klar. Og så er Anne Kershaw, der er en direktør fra ANI, kommer hen til at sige os med sådan lidt smil på læben, jeg skulle lige tvivl om, hun mente. Ja, ved du, det er aflyst, fordi at der er begyndt at komme skyer ind over over Petrin Hills, og de tør ikke at tage chancen at flyve der ind nu. Så nu sidder vi altså. Ja. Ja. Skal du til Antarktis? Ja. Ja. Skal du til Antarktis? Ja. I morgen. Men det bliver ikke i morgen, og heller ikke dagen efter, eller dagen efter igen. Den 16. november er Hercules-flyet stadig strandet i Punta Arenas. Ekspeditionen er forsinket med 2 uger, og der er risiko for aflysning af hele projektet. Rejsearrangøren ANI udskifter derfor Herculesen med et russisk Ilyushin 76, et større og tungere fly, der kan lande i kraftigere vind og dybere sne. Det giver bonus. Dagen efter, fredag den 17. november, er der grønt lys for afgang. Vi skal flyve! Flyve!
Nu skal vi afsted. Anna har lige sagt, at vi har fået et go, og om 27 minutter skal vi stå derude for. Kom lige her, Christian. Kan man se noget her, der er lyst her? Det her, det er stort. Det er meget, meget stort. Det vil vi vente på længe. Du ryster helt hårdt. Okay, vi har aldrig kommet så langt her før, og nu sidder vi og venter på, at dørene skal lukkes, og flyveren skal starte op. Det sidder sådan lidt specielt, fordi der står fuel, altså brændstof her i midten af flyveren, og så er vi sådan presset helt ud til væggen, det er den bagerste væg. Så sidder vi på nogle sæder, som jeg tror polstringen er så meget måske. Det var stewardessen. Vi kunne ikke høre noget, men jeg tror, vi kunne alle sammen forstå det, fordi for de fakta, han gjorde. Det larmer meget herinde, men lidt af 4 timer over til Antarktis, så håber vi, at der er vejr derovre, så vi kan lande. Landingsbanen ved basen i Patriot Hill er ren is. Det blæser 20 knop, og på banen ligger der op til 40 cm dybe dynger af sne. Forholdene er ikke ideelle, men efter en tur over banen bestemmer kaptajnen sig for at lande. Til Antarktis. Vi har lige tjekket vores køkken. Her fungerer. Brænderne her fungerer i fin form. Begge brænder. Det er altså her, vi smelter vores sne til vand og hælder på maden, som vi skal spise i løbet af dagen. Så skal vi have testet lidt på vores ski resten af dagen. Ja. Og så håber vi at flyve fra kl. 4 og komme ned til Hercules Indland, vores startpunkt. Allerede i eftermiddag.